Hej alle sammen, og velkommen til Stop Motion Tube. I den her film der vil jeg fortælle, hvordan du kan lave en helt enkel 3D-film. Vi skal se på, hvordan du laver en super enkel figur. Jeg vil vise, hvordan man sætter et studie op. Og endelig vil jeg lave sådan en grundkursus i, hvordan man animerer med stop motion. Du larmer. Det er fordi, jeg kan magi. Ej. Og det, du skal bruge, det er en papkasse. Jeg har været nede i Storskrald og finde den her. Så skal du bruge et eller andet papir, som kan være baggrund i din film. Jeg har fundet sådan noget gammelt gavepapir her. Så skal du bruge noget karton, som kan blive underlag, det din figur skal stå på. Så skal du bruge en lille smule Lego, så du kan bygge et stativ til din tablet. Så skal du bruge en saks, så du kan klippe i papkassen. Du skal bruge noget malertape, så du kan sætte alting godt fast. Og så skal du selvfølgelig bruge en smartphone eller en tablet med en stop motion app på. Og jeg kan godt lide at bruge den app, der hedder Stop Motion Studio, men der findes mange forskellige, så prøv dig frem og se, hvad for en du godt kan lide at arbejde med. Og endelig så skal vi jo bruge hovedpersonen til vores film. Og i de enkelte figurer, der er der mange muligheder. Der kan man tage næsten hvad som helst og give det et udtryk. Jeg har lavet sådan en citronsyr her, fordi jeg lige havde nogle citroner i køkkenet. Den her er lavet ud af en citron, som jeg har lavet udtryk til i modellervoks og sat fast i med nåle. Og så bagefter har jeg lavet nogle gode store fødder til den ud af modellervoks, så den kan holde balancen, mens jeg optager min film. Det er altså en super enkel og sjov måde, så er man hurtigt i gang. Du kan også tage en toiletrulle, ligesom den her, og bare lynhurtigt tage et udtryk på, og lige folde ned, så den lige ligner, den har nogle ører. Du kan også lave en mere personlig figur. Den her har jeg lavet af silkeklæde, en syret, vred svamp. Og endelig så kan du rode ind på værelset og se, om du har en eller anden figur, som kunne være sjov at have med i din historie. Det allerførste, vi skal gøre, det er, at vi skal gøre vores papkasse her klar til at filme i. Og der gør jeg det, at jeg skærer nogle sider af, så at der kan komme lys ind i, og så er det nemmere at optage ind i. Og jeg fandt ud af, at det der med saksen, den er lidt for tyk, den her papkasse, så jeg har taget en hobbykniv. Og hvis du gør det, så pas godt på fingrene, de er altså ret skarpe sådan her. Så tager jeg lige og sætter kassen godt fast til bordet med det her malertape. Og nu tager jeg så mit gavepapir, eller hvad du nu vil bruge som baggrund. Du kan også lave en tegning. Så tager jeg mit karton og lægger her, som kan blive underlaget i den her mørke skov. Så tager jeg så mit Lego, som jeg har bygget sådan et stativ af her. Og det handler sådan set bare om, at den tablet eller den smartphone, I optager med, skal stå helt stabilt. Og pointen med det er, at når man laver stop motion, så laver man jo en illusion af, at figurerne de bevæger sig af sig selv. Og for at det skal virke, så skal alt andet helst stå rimelig stille. Så derfor er det her stativ altså en ret vigtig del af det her med at lave stop motion. Så tager jeg min tablet, tænder for min stop motion app. Og jeg kan også lige tage min figur og sætte ind i billedet her. Jeg tjekker, at jeg ikke har noget rummet uden omkring mit filmstudie med, men at jeg kun har den verden, der er herinde. Og jeg tjekker også, at min figur har sådan en rimelig god størrelse i billedet, og at kameraet er i sådan cirka øjenhøjde med figuren, så virker det bedst. Når jeg så har set, at det hele er i orden, så tager jeg min tape igen og ryger den af. Og så sætter jeg mit stativ godt fast, så jeg ikke kommer til at skubbe til det, mens jeg animerer. Sådan, nu kan I se, nu ligner det faktisk allerede, at min figur den står i sin egen verden. For lige at lave prikken over øjet, så kan jeg lige tilføre nogle ekstra elementer. Jeg har fundet sådan en gammel, ja, hvad skal man kalde det, en gammel kævle. Og der har jeg taget sådan nogle her blomster, som jeg har fundet i en tigerbutik, som jeg vil lægge ind, så der kommer lidt mere dybde i billedet. Hvis I gør det her med at sætte nogle ekstra ting ind, så husk at sætte det godt fast, enten med tape eller med det her lærerens tyggegummi, så I ikke kommer til at skubbe til det, mens I animerer jeres figurer. Nu har jeg så min scene, og nu er jeg klar til at animere min lille syrede fluesvamp her i den mørke skov. Og det første jeg gør, når jeg åbner min stop motion app, det er, at jeg indstiller, hvor mange billeder per sekund appen skal afspille med. Og det perfekte, det er, hvis man laver 12 billeder til 1 sekunds film, så får man den mest flydende bevægelse. Men hvis man er nybegyndt og aldrig har prøvet det før, så kan man jo godt starte lidt mere stille og roligt. Måske starte med at tage 5 billeder per sekund.
Det næste, jeg gør, det er, så jeg går ind og indstiller den, der hedder Onion Skin. Og Onion Skin, det er sådan en smart animationsfunktion, som gør, at man kan se det billede, man lige har taget, lidt gennemsigtigt oven i det billede, man skal til at tage. Og det betyder altså, at jeg hele tiden kan følge med i, hvor langt jeg rykker min figur. Lad mig lige vise det her. Jeg starter med at tage et billede. Så rykker jeg min figur en lille bitte smule. Og så kan I se, så bliver billedet sådan lidt uskarpt. Jeg kan ligesom se de her to billeder oven i hinanden. Så tager jeg et nyt billede. Rykker min figur en lille smule. Tager et nyt billede. Rykker min figur en lille smule. Og det er simpelthen sådan, man gør, når man animerer sin stop-motion-figur. Man rykker lidt, tager et billede, rykker lidt, tager et billede. Og sådan bliver man ved, indtil man har fået fortalt hele sin historie. Og et rigtig godt fif, det er lige at huske at se sin film igennem undervejs. Det gør man ved at trykke på play-knappen her. Så bevæger den sig. Og det er både fordi det er helt vildt sjovt, så kan man se sin figur i live, men det er også for, man lige kan følge med i, hvor hurtigt tingene går, og man rent faktisk kan se, hvad der sker på filmen. Når I så har animeret hele jeres historie, alt det, der skal ske i jeres film, så er det en rigtig fed ting at lægge lyd til filmen. I kan optage nogle stemmer. Det kan være, den her lille fluesvamp skal sige et eller andet. Du larmer! Og I kan også lægge en baggrundslyd. Det kan være en mørk, dyster skovlyd, måske en ule, der tuder. På den måde vil man få den oplevelse, at der er en helt rig verden rundt omkring den her fluesvamp, selvom det jo faktisk bare er en papkasse, som vi har pyntet med lidt gavepapir. Du larmer. Det er fordi, jeg kan magi. Ej. På den her måde kan man altså tage helt almindelige hverdagsting som en citron og bringe den til live og pludselig fortælle historier med den. Jeg håber rigtig meget, at du har fået lyst til at lave en stop motion film. Læg endelig et link til den her nedenunder. Jeg vil helt vildt gerne se, hvad I får lavet derude. Abonner på min kanal, hvis du vil have flere tips og tricks. Det kan være, at du efterhånden får lyst til at bygge nogle mere komplicerede figurer, der har ledere, som kan flere ting. Det kan også være, at du får brug for at lave en eksplosion eller en eller anden magisk effekt. Det vil alt sammen komme på kanalen. Rigtig god arbejdslyst med det magiske, fantastiske stop motion.